kombination. Der skal i ost nederst. Og så skal der Nutella ovenpå. Og så skal der... Hvor mange agurker siger du? 4. 4. Nej, ikke nogen endnu. 1, 2, 3, 4. Jeg skal lige have en spand klar, hvis jeg brækker mig. Nej, det er 5. Og væk. Og hvem er det så, I optager med? Fra? Altså, hvad? Hvilken kanal? Gamers. Ja, det er gay. Okay, gay. Det gjorde han da, tog sin værste videre og skal spise det hele. Smager det godt? Det bliver en serie, hvor han skal spise en mulle underligt. Det bliver kanalen. Hvor han skal lave en mulle underligt. Det skal jeg spørge Simon om lort. Eller tør Simon, hvad fanden ved. Ost med Nutella smager ikke godt, nej. Ost med Nutella. Jeg er også sulten. Jeg var 10. Okay. Og vi har lige haft lagenpakke i år. Vi var godt nok kun 3. Okay, for jeg syg, men jeg sidder op til med en hånd, uden jeg kigger, ikke? Så har jeg lige så lavet te med min mad. Jeg er sulten. Svært Prøv at smage klam. Spise færdig. Jeg er færdig med. Hvor kan du så resten? Nej. Nå, så siger jeg det. Det var det, den her gang. Vi har selv, han har så meget igen. Hej hej.